Hej og velkommen til Jørne Gaming. Vi skal spille noget Trackmania i dag, og det bliver rimelig skægt. Vi har gjort sådan, at vi har optaget det lidt til at starte med, og så vil vi kommentere på det nu. Så reglerne de er simple i den måde vi kører på. Vi får 5 forsøg hver, og man må restart så mange gange man vil inde i banen. Så går ud på at få den bedste tid. Og så går det ud på at få den allerbedste tid. Og man må gerne kommentere hinandens og så skal vi kommentere hinandens kørsel, så. Og man må gerne bruge at forsvare det lidt sådan. Så hvis vi begynder at slås. Har du set mig selv køre? Nej, jeg har set mig selv køre sådan noget. Ja, fint. Jamen jeg synes vi skal til at gå om i gang. Ja. Han vil lukke banen lidt. Så loader vi. Og man kan kun gå til højre, kan man se. Ja, man kun gå til højre. Godt nok sjovt. Ja. Det er mig der starter. Så skal I se proffen her, mand. Proffen, nu skal lige styre dig, mand. Du kører dårligt med mormor. Nu kommer proffen. Prof. Se, jeg skal spørge bane, vi skal køre på. Bare en rigtig flot bane. Nu kommer han. 3, 2, 1. Vindertid, mand. Hold nu kæft, mand. Det er sgu ikke din bedste tid. Jo. Prøv at se der. Helt perfekt kørsel. Hold nu. Nej, det klipper vi fra. Se nu. Er du også lidt det gør helt perfekt, nej. Ved du hvorfor? Den eneste grund til at jeg ikke flyver op til Gud på grund af at jeg har så meget fart på. Det er fordi jeg kører så fanden stærk, han trækker mig ned af. Ja. Se nu lige der. Se, det hul der, det ramte jeg ved siden af. Hvad ser du var muren lidt? Hold nu kæft, mand. Nu skal I lige se her. Det er det fucking parkour i en Formel 1 bil. Njavn, mand. Udenom hullet, hva? Det kunne du ikke. Jo, jeg kunne. Se her. Prøv at se, du også op og kommentere. Parkour! Jeg hader. Alle kommentatorer, de har dårlige forhold til os. Se her. Hjulspin her, mand. Han kan ikke styre mig. Bilen kan ikke styre mig så hurtigt, jeg kører. Så skal du ødelægge ozonlaget. Hold nu kæft, mand. Op i røven med ozonlaget. 102. Kommer aldrig. Hold nu op, mand. Du kommer aldrig nogensinde til at køre bedre. Sådan. Anden forsøg. Jeg tror, vi kommer til at køre på 10 sekunder den her gang. Okay, det var så. Det var også på 10 sekunder. Ja. Prøv at se der. Perfect driving, mand. Her halv sekund foran. Se, han drifter, mand. Drifter, skal du ud. Hold nu kæft, ja. Det er Tokyo Drift, mand. Og så må nice at køre det rigtig Top Gear. Ja, det er fandme Top Gear Clarkson. Power! Ja, man. Det er. Hvor fanden var den røde banden der? Nå, men det er sådan, jeg giver dig en chance. Du kører jo sæt over. Ja, bare for at sætte farten ned, måske. Se, jeg overhælder min Ghost, mand. Ja, det er sgu med hele min stand. Se, det er parkour. Ej, det er sgu da bare fordi du kører. Formel 1 parkour. Så se her. Det er lige så dårligt. Nej! Det var knap så godt. Og så er det rigtig med at blære der. Det var også det så 4. forsøg, ikke? Jo, det tror jeg. Nu kommer det allerbedst. Det er den allerbedste omgang. Nej, det er 3. omgang det her. Er det det? Ja. Jeg skulle restarte 3 gange nu. 5, 4. Det kan jeg sgu ikke huske. Ja, se, nu overhælder jeg min Ghost her. Kraftdejme stærkt her. Det er dygtig, hva'? Ja, se. Og så er jeg lige undvige, mand. Og så kan man spurgte det bare der. I'm the fucking parkour king. Nu kommer den. Allerbedst. Helt 100. Det er nu her ser rekord. Nu kommer rekorden, mand. For satan. Det må jeg give ham, det var bare jeg giver lige Ghosten en chance. Det må jeg give, der er ikke noget at sige det her. 0,1, det er spænding det her. Hold kæft, man. Se nu, hvordan han kører, mand. Jeg kører. Ja, du er så på vente. Det er freaking amazing, det her, mand. Så er det noget til at frem til mit kørsel. Det blev med humor. Ja, kraften. Se nu der, mand. Hold kæft, mand. Han kører som en drøm. Hvad? Han er en flot fyr, ham der. Ja, han er en flot fyr, ham der kører ham der. Det er min bil, så er det også en flot fyr, siger jeg til dig. Se der, man. Ikke noget parkour den her gang. Og du har så rekorden nu. 10 sekunder, 51,68.
Det husker jeg på. Så nu skal du til at køre, Sebastian. Ja, for satan. Det gik sgu meget godt. Ja. Forhold til det mig. Nu skal I se det lort her. Du skal satan sige en god start. Hold nu kæft. Det er en god sådan, start. du skal starte ud. Jeg var rippen op. Prøv nu at se, mand. Han gik ud og dreje i sving, mand. Det kan jeg sgu bruge det her. Jeg ved sgu, han må køre. Nej, mand. Se, han har også lige været ramt banden der. Han gik ikke køre livet i den. Nu må du spille lige styre for helvede. Hvad fanden i helvede du på? Og du sagde, at jeg ramte banden der, Det var hva'? sgu da min prøvetid for helvede. Det var din prøve, tror jeg. Jeg troede, jeg skulle prøve starten af Du mig. troede, du ske så pist, du. Jeg troede, det er sådan en træningsomgang der. Det er træningsomgang, jeg er oppe i røven, mand. Skal jeg nok. Øj. Og så her. Og så Se, mand. det var sin far, som jeg skulle have fart på. Pæl, jeg er selv for overvurderet, eller hvad? Ja. Hold nu kæft, mand. Du kører som røv. Og så er en rigtig drømmeafslutning. Du kører som en røvdus, mand. Det er kraftedeme med. Og så er det sidste. Det er fandme smukt. Det er så Jeg kan ikke få en bedre afslutning. Det er... Se. Oha. Det kan jeg få til Lucky, mand. Har du set det selv? Nej. 13 sekunder bagved. Det er sgu ikke meget op i siden af 13 sekunder bagved. Du kan fandme ikke det ske, mand. Det kan jeg sgu bare se her. Nu skal far vise dig, hvordan man kører. Nej, du gør fuldkommen det samme igen. Ja. Men så se her. Du dummer ikke, mand. Jeg er sgu nok ikke dum. Det er du da. Jeg er ikke været i Iversen. Okay. Fuck, mand. Eller de andre. Se her. Rigtig ret op på det hele. Hvad let, mand. Du kom perfekt i svinget af det hele. Hold nu kæft. Forhold til at du gamer det meget af nybegynder, så må du Nej, jeg gamer kraftedeme ikke. det gør en gang. Jeg spiller bare meget tit. Det er heller ikke det samme, vel? Nej. Og der er bare set farten jo. Igen. Selv da jeg begyndte på det, så kørte jeg ikke ind i hver fucking eneste pæles her. Det skal du jo sige. Hvad er du mod pæles, Sebastian? Meget. Hvor fanden skal der findes spil? Øj. Det kræver verdensområdet. Undskyldninger. Godt så mig, Så skal jeg se nu på kurs. Nej, det var lige her, det kom. Fuck, man. Håber vi dør der en gang. Om jeg overlever på stadig, det kan du se. Prøv at se. Fuck, man. Du har 15 sekunder bag mig, mand. Det var fordi, jeg skulle respawn, mand. Så kører du videre, du er klog. Så se her. Hvor faktisk der på kuren kommer. Ej, der er kraftregn ikke noget parkour over det lort der. Jo, og se. Det er sgu rigtig stil. Det er sådan, man skal køre nu om dagen. Fuck, man. What the fuck moment. Vi var inde af sådan en moment. Ja, det kunne vi godt. Så 10 what the fuck moments. Det er bare at sætte en video ind, så skal vi nok. Om det bliver lidt. Så der er vi en god læs, mand. Det var faktisk lidt sjovt. Ja. Det går I bare. Selvfølgelig. Kraft, mand. Prøv at se, mand. Du bruger stort set 2 minutter på at køre. Du vil sgu respawn igen for helvede. Hold nu kæft, man. Hvorfor restarter du så ikke bare hele banen? 57 sekunder bagved, mand. Nej, mand. Jeg er nybegynder. Det er min forholdsmand. Nej, mand. Jeg kan godt lige starte ud på den måde. Så restarter du igen, mand. Her, nu skal jeg fandme se. Der kører jeg ikke det samme. Øj, du Se, olé! Du er den største røv. Det er bedre end spansk fodbold, det her. Du kører den som den største røv. Og her, ja. Nu kommer, nu prøv at se her. Det er med ninja, det her. Det kalder ninja style. Vi kører ninja style. Eller vi kører faktisk bare hovedstyle, hvis det er rigtigt. Og man ser, hvor fanden kan jeg gå videre på den måde. Ninja style. Og så kommer man slet derind. Igen mening. Måske mere moment det der. Hold kæft, mand. Ja, det skal fucking lave some moments. Ja. Jeg tror, det var dit 5. forsøg. Var det ikke? Jo, det var det sgu. Ja. Hvem var vandt? Det var vist lige mig, hva'? Jeg taber den. Det var vist lige mig. Noob, mand. Ham der spiller meget har også større chance. Hold nu kæft, mand. Nå, men vi ses til næste konkurrence. Vi ses til næste konkurrence. Ja. Så må jeg hygge dig hjemme i stuerne og vente lidt. Eller værelserne. Ja. Ej, ikke i stue da. Eller bare ude ved nogen generelt. Ja. Jamen, så hilser jeg familie, hvis det er. Bare hilser jeg familie. Eller kæreste måske. Ja. Eller hund, eller bare husdyr. Ja. Jeg har helt sikkert en kæreste, fordi jeg ser sådan en awesome kanal her. Ja. Ja, så må jeg fandme se det. Ja, og tak fordi I ser med, og så smid lige en like. Inden vi kommer op og slås her. Ja. Det er fandme tæt på, jeg synes det var lidt varmt herinde.
Og så er sub også lige. Jeg tror, I har taget lidt soda nu. Han tager Hvor er det, vi køler? squads.